Ja, hej, så står jeg her i Palermo. Jeg står her på 9. etage. I kan se Monte Pellegrino og hele byen her i baggrunden, og havet og alle de skønne bygninger. Jeg fik bare lyst til at lige lave en lille video, hvor jeg fortæller lidt om Palermo. Jeg har en tur her fra den 2. til den 9. oktober, kaldet Cecilias Kunstskatte, hvor vi altså bor her i Palermo hele ugen og udforsker byen på kryds og tværs. Og vi bor på det her hotel, der hedder Quattro Canti, midt i byen, med den skønneste tagterrasse, hvor vi kan spise morgenmad og aftensmad, og samtidig kan vi også bruge den her terrasse i løbet af dagen. Vi skal rundt og se alle de her spændende steder i byen. Blandt andet så skal vi rundt og se de store seværdigheder, selvfølgelig katedralen og Quattro Canti og Piazza Pretoria og så videre. Og vi skal også rundt og se alle de her, opleve de her markeder, der er. Kæmpe markeder i Palermo. Så skal vi jo rundt og se de her skønne museer, byen har. Blandt andet skal vi ned og se det her fine billede af det her Antonello de Messina har malet af bebudelsesbilledet her, som nogle af jer måske kender. Og så skal vi rundt og se nogle andre museer, arkæologiske museer og så videre. En aften, der skal vi op og besøge Thorvaldsens familie i Palermo, og de bor så centralt, som man kan bo, lige over for katedralen, i de her skønne terrasser, med de her skønne terrasser, og der får vi lov at sidde og spise mad, og så fortæller de om hele den her relation til Thorvaldsen, og viser nogle genstande, som de har arvet, som blandt andet Thorvaldsens datter har haft, og det er meget spændende. Så skal vi på udflugter, vi skal ud til den her lille by Cefalù, meget smukt beliggende med den her domkirke med byzantinske mosaikker. Og så skal vi til et arkæologisk område og se det, der hedder Segesta. Og så skal vi til byen Monreale, hvor vi har også en af de her normandiske kirker med byzantinske mosaikker. Så der kommer til at ske en masse. Der bliver også foredrag. Og i det hele taget, så er det altså en kæmpe oplevelse at være her i Palermo. Og jeg er så glad for, at vi er her hele ugen, fordi der er meget at se. Og at opleve den her by på nært hold. Om aftenen er der fuld gang i den, og i det hele taget, så er det simpelthen kontrasternes by, det her. Man kan gå for de stille klostergårde ud i de her vilde pulserende markeder, og arkitekturen nogle steder står den nærmest som ruiner, og andre steder ser vi de her fine 1800-tals paladser osv. Vi skal faktisk også ind og se en teaterforestilling. Vi skal ind og se en ballet i Teatro Massimo. Så det bliver en uge spækket med oplevelser. Jeg håber virkelig, I har lyst til at tage med. I må endelig bare skrive, hvis I har spørgsmål. Jeg glæder mig virkelig meget til at vise den her by frem. Så jeg håber på at se jer. Nu står jeg her. Jeg er på vej ud i byen. Det er 28 grader. Turen bliver holdt i oktober, og det er altså meget passende. Der er det ikke så varmt. Der kan man holde ud og gå hele dagen ude. Lige nu er det lidt varmt, men jeg nyder det. Så jeg håber på at se jer, og som sagt, I må endelig bare skrive, hvis I har spørgsmål. Der er stadigvæk nogle ledige pladser. Håber på, at jeg ser jer. Ha' det rigtig godt. Hej.